velkommen her til Ringsted Kongresscenter. Og det er nu, vi skal afsløre den store portvogter. Ja. Lige inde bag de her 2 porte, der har portvogteren drevet sin lyssky virksomhed, og vi vil nu gå ind og konfrontere ham. Portvogter. Portvogter. Er det rigtigt, at du har lavet porno med fugleskramsler? Det er jo ondsindet rygter. Jeg kender ikke noget til det. Der ligger en masse på www.fugleskramsel.is-going-to-be-fucked.com. Der står dig som ejeren. Jeg kender ikke noget til det. I skal ringe til troldmanden der. Hans butik, den her. Jeg passer den bare for Vi har ringet 15 gange til troldmanden, og vi kan ikke lave en aftale. Han tager den ikke. Ja, han er optaget. Så. Optaget? Ja. Men hvordan, kan du svare yderligere på det? Er det noget, som du kender til? Jeg har ikke lavet noget med nogen, der ikke selv ville. Det er helt sikkert. Hvad med alle de stakkels fugleskramser, som ikke selv har ville det? Jamen, så se på det, menneske. Den smiler, den er glad for det. Vi har 10 underskrifter fra en masse fugleskramster, som siger, at de ikke vil gøre det. Det her det er vist et tydeligt eksempel på, at den her portvogter ikke er... En petit baguette. En petit baguette, ja. Sådan der, så kommer du igen i morgen, og jeg lærer dig at stå helt stille. Men hvis der ellers ikke var mere, så tror jeg, at... Så ringer vi til troldmanden og får en aftale. Ja, jeg tror, jeg skal gøre... Hvornår bliver det sendt? Det bliver nok sendt på næste fredag. Så. Det går til ja. Godt, ja. Hej. Hej, mor. Det var endnu en fin afsløring fra Operation 6. Whiz.